Ja, min besvarelse på modul 1. Og den går således, at man skal finde en matematisk sammenhæng eller en lineær sammenhæng imellem udviklingen for den gennemsnitlige levetid for danske kvinder. Og de starter simpelthen deres undersøgelse fra 1995, hvor det er, at den gennemsnitlige levetid var 78 år. Og så derefter så springer den til en anden talstørrelse, der er 2005, der var den 80,3 år i gennemsnittet. Og de giver blandt andet et eksempel på en lineær model, som egentlig er formlen for en lineær sammenhæng, som er en utrolig stor hjælp. Og så skal jeg så finde ud af at bestemme tallene A og B. Og først så har jeg egentlig indsat nogle andre værdier her. 0 på x's plads og 78 på y's plads. Men inden det, så er det her faktisk en formel. Men inden det, så er det en ligning. Og en ligning, det er, at det er et udtryk med et lighedstegn i midten, hvor der er to udtryk på hver sin side, som egentlig er lige store og som skal give hinanden. Og derfor så er der nogle pladsholdere, altså nogle ukendte talstørrelser, som f.eks. b, a, x, y, som man så skal finde talstørrelsen på ved at lave nogle inputs, og så kommer det så ud med nogle outputs, som man forhåbentlig håber på er løsningen. Og så er der selvfølgelig også en formel. Og en formel, det er en slags ligning, som er utvetydig beskrivelse på, hvordan man kan beregne en løsning eller et problem. Så det er faktisk nogle retningslinjer for, hvordan man kan udregne netop det problem, man bliver stillet. Som for eksempel her finde en lineær sammenhæng. Og omkredsen er en cirkel, så bliver man så givet en formel der, hvor man så bare skal udbytte pladsholderne med nogle talstørrelser. Og det er netop sådan, at der er en intern sammenhæng i blandt den her formel, netop A og B. Blandt andet, det er nogle konstanter. Det betyder, at når man har fundet talstørrelserne på dem, så ændres talstørrelsen ikke, så de er konstante. Hvorimod x og y, det er uafhængige, eller en af dem er den uafhængige, og den anden er afhængig variabel, som betyder, at i den her sammenhæng med den her problemstilling, så er x den uafhængige variabel, fordi at det er antal år efter 1995, og der kan man tage hvilket som helst år, som man har lyst til. Og derfor så er den uafhængig, fordi at den kan egentlig gøre, hvad den vil, hvis man kan sige det sådan. Hvorimod y er den afhængige variabel, fordi den er netop afhængig af, hvilket tal x bliver udbyttet med, hvilken talstørrelse x bliver udbyttet med, som så ændrer hele y's værdi. Men det sjove er, at y og x og a og b, de er sammenknyttet på den måde, at når x stiger med en vis værdi, der sker en konstant tilvækst, som netop er beskrivelsen for en lineær funktion, det er en ret linje, altså den stiger med en konstant væksthastighed, så stiger y med a i størrelse. Undskyld. Som betyder, at når x stiger med et vist tal, så stiger y med a. Men hvordan finder man så ud af, hvad a er? Jo, det gør man netop med den her formel, som er en formel for, hvordan man finder a. Og det er netop det, jeg skal bestemme tallene A og B. Men jeg starter først lige med A. Men hvad i alverden er det her? Nu lige pludselig står der y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Før i den her formel, så var der kun 1x og 1y. Men det er faktisk ikke så ringe endda, fordi at det har alt sammen noget at gøre med det her. Og netop et koordinatsystem. Og et koordinatsystem, kort fortalt, er egentlig en todimensionel tallinje, som er vinkelret med en x-akse, der går vandret, som man kalder første aksen, og en y-akse, som går lodret, som kaldes anden-aksen. Og så har den et første kvadrant, et andet kvadrant, og et tredje og et fjerde kvadrant. Og det er netop herinde, at det har noget at gøre med y2, y1 og så videre og så videre.
Eller man kan i hvert fald bedre, man kan i hvert fald bedre finde ud af, hvordan det ser ud. Fordi netop i et koordinatsystem kan man aflæse, er netop, at man kan aflæse et punkts koordinater, eller en figurs koordinater. Og det var det, som jeg fandt rigtig, rigtig lækkert. Det var, fordi at jeg netop fandt matematiske sammenhænge ret svært i begyndelsen, da jeg først blev introduceret til det. Men så det var, at jeg fandt ud af, at man kunne se det visuelt, så blev det hele meget nemmere. Og blandt andet en af de ting, man kan se visuelt, er blandt andet en graf. Og en graf er sådan en her ret linje, eller den kan selvfølgelig også se anderledes ud. Altså, det behøver nødvendigvis ikke at være en ret linje, som beskriver sammenhæng, eller som viser sammenhæng mellem to størrelser. Så for eksempel A og B. Og A her, kan man se herover har nogle punkter 0,4. Og det her, inden for parentesen, det kalder man et koordinatsæt, fordi det netop består af en x. Man kan aflæse, at x, det er den første, det er 0. Så kan man sige, hen ad x-aksen, jamen så er det 0 her. Og så op ad y-aksen, jamen så skærer den på 4. Og det er 4 her. Og det første punkt her, det kalder man x1. Og det andet punkt kalder man y1. Så nu kan man allerede begynde at sammenligne lidt med den mundtlige opgave, altså her, y og x2 og alt det der. Og så det anden størrelse, det er b, og det er x2, som er 2, og y2, som er 14, så man går hen til 2. Man går hen til 2, så går man hele vejen op af y-aksen, indtil der man skærer 14. Og så ser man, at det er der. Nå, okay, det er der, at den skærer. Og det er så med til at hjælpe til at finde ud af, hvad den matematiske sammenhæng, eller den lineære sammenhæng er for den her mundtlige opgave. Og man kan faktisk aflæse en ligning i et koordinatsystem, uden rigtig at lave, eller have fundet en ligning, men bare ved at se på grafen. For eksempel her, så kan man se, at, nu skal vi se her, for eksempel her, så kan man se, at man skal finde ud af A og B, og A står egentlig for hældningskoefficienten i sådan en her ligning, så derfor så ved man, at hvor meget hælder grafen med, og man går altid en ud fra det punkt, man kan for eksempel vælge der, hvor den skærer y-aksen, en ud, og så hvor mange antal opgår den, jamen den går 5, så er det i hvert fald 5x, så 5 er egentlig hældningskoefficienten, og hvor meget den går op. Så plus, hvordan finder man b? Jamen det er rigtig, rigtig nemt, man finder skæringspunktet på y-aksen, og den her skærer i 4, jamen så er det bare plus 4, og så siger man enter. Og så ser man så, at den liner sig perfekt op imellem de her to størrelser. Men hvad så, hvis nu det er, at man for eksempel gerne vil have, man rykker den for eksempel til her. Så kan man se, at den ændrer sig, at den her, se det her, det er ligningen, det er formlen for den her grafiske funktion. Men så kan man ændre rundt på, hvor b skal være. Se, så ændrer b så minus 4 lige pludselig, fordi så bliver x lige pludselig minus 4, fordi man er over i anden kvadrant, hvor den går over i minus. Og man kan også godt lave sådan en her, som hedder en ligefrem proportional funktion, hvor det er, at den skærer i 0,0, som er kendt for det, og så er b 0, så derfor så hedder den bare y er lige med ax. Men hvad så hvis nu det er, at man ikke må kigge, altså hvad så hvis nu det er, at man ikke kan aflæse således, men man starter med en ligning, hvordan kan man så gå hen til, at man kan beregne ligningen først, og så derefter lave en visuel, altså en grafisk funktion for det. Og det kan man netop ved den her, og som med de der koordinatsæt, som det var, jeg fandt ud af før, jamen så finder vi ud af heroppe, at y er middellevetiden. Og første tal, det var så y2, som er 80,3. Og så må y1 være 78. Og så her x2, x herover, det var antal år efter. Og det finder man ud af. Så er det i hvert fald 2005 minus 1995. Og det er lige med, når det er, man så
trækker tallene fra hinanden og dividerer, så bliver, jeg har lige lavet det her, så bliver det 2,3 divideret med 10, og det er 0,23. Så hældningskoefficienten er 0,23. Men så hvordan nu skal jeg finde, værdien for B, fordi at nu er det så bestemt tallet B. Og det finder jeg også ud af ved at sige, fordi jeg ved det hele tal, jeg ved gennemsnittet, og nu ved jeg også hældningskoefficienten, så det er 0,23 gange. Og nu ved jeg, til at finde ud af x, så siger jeg bare 1995 trukket fra 2005, eller 2005 trukket fra 1995, og det giver 10. Så det er 10 år i forskel efter 1995, så det er 10 år efter. Og så plus B. Og så for at kunne det her, for at kunne udregne den her, så skal man isolere B, og det gør man blandt andet ved, hver gang det er, man skifter over fra lighedstegnet, så skifter den fortegn. Så er det først 0,23 gange 10, det er 2,3. Og så er det bare 80,3 minus 2,3. Det er lig med, B. Og det giver netop 78 er lig med B. Så det er skæringspunktet B. B er skæringspunktet ved 78, så når det er, man skal lave en grafisk visuel funktion, så vil hældningskoefficienten være 0,23, så y vil konstant stige med 0,23, imens det er, at den vil skære y-aksen ved 78. Men så stiller man så ved andet spørgsmål. Se, så jeg har lige indtegnet hurtigt. Jeg viser lige her. Her har jeg indsat den her graf her. Og jeg har ikke så lang tid, så det kommer til at gå lidt hurtigt, det her. Den skærer y-aksen ved 78, så går man 1 ud og 0,23 op. Og det giver så ligningen her. Og så har jeg indsat punktet her, hvor det er, man kan se, at x1 er 10, eller faktisk x2 er 10, og y2 er 80,3. Men så bliver jeg så stillet et andet spørgsmål. I hvilket år vil middellevetiden for kvinder være 81,5 år, hvis udviklingen fortsætter? Så ved vi så, at ligningen, det er en lineær funktion, og derfor så skal man finde x nu. Og det gør man så ved at isolere x, ligesom jeg isolerede b. Og så bliver det så til 3,5 over 0,23. Ja. Og det giver så 15,2 er lig med x. Og derfor så siger man 45, eller 1995 plus 15,2. Og det giver 2010,2. Så 2, det står så for måneder. Og det bliver så der, hvor at man rammer den lineære funktion på 81,5 i gennemsnitslevetid for danske kvinder. Det bliver så i 2010,2 måneder. Og det har jeg allerede indsat her. Og man kan se, at den rammer den lineære funktion helt perfekt. Og det er så, hvordan der man finder en lineær sammenhæng imellem nogle givne talværdier.